Altså, stadsarkitekterne har jo haft en enorm betydning i udviklingen af velfærdssamfundet i Danmark. Men det er klart, at den rolle den er blevet meget, meget mindre nu om dage. Jeg tror kun, der er 8-9 stadsarkitekter i Danmark. Og det er sådan en generel samfundstendens, der er, at arkitekterne er blevet marginaliseret. Det gælder ikke kun stadsarkitekterne. Før i tiden havde arkitekterne stor indflydelse på udviklingen af samfundet, men det har arkitekterne ikke i dag. I dag er det markedet, der kører det, og det er i høj grad ejendomsmæglere, som sætter standarden for, hvordan boliger skal se ud. Og det er jo helt håbløst, at det er den vej, det går. Hvis man tager Aarhus Ø for eksempel, så har det jo afstedkommet, at man, selvom man selvfølgelig har en overordnet plan, så har det vist sig, at det ikke rigtig hænger sammen. Altså, investorerne får meget lov til af kommunen at planlægge det sådan matrikel for matrikel. Og det betyder, at der får man nogle bygninger, som står og råber højt, men de taler ikke med hinanden. Altså der er ikke skabt de her fælles rum. Enkelte af bygningerne kan sådan set være god arkitektur i sig selv, men den overordnede samtale er forsvundet. Og der tror jeg, at det ville være godt generelt at få, at arkitekterne kunne genvinde den indflydelse på samfundsudviklingen, som de havde før. Men det kræver også, at branchen kigger på sig selv. Der er få arkitekter, som er politikere. Der er meget få arkitekter, som agerer på chefniveau i kommunerne, eller i staten for den sags skyld. Så jeg tror, at det handler for vores egen branche om at tage det politiske meget mere seriøst og også altså gå ind i den kamp, der er at udvikle samfundet og efter nogle arkitektoniske idealer. Der er masser af dygtige arkitekter i Danmark, det er der slet ingen tvivl om. Men på grund af den marginalisering, som er sket, så er indflydelsen på samfundsudviklingen ganske lille.